Mester, mester. Mm-hmm. Jeg bringer ind. Det er meget dårligt nyt. Åh, Shifu. Der findes kun nyt. Der findes ikke godt eller dårligt. Mester, dit syn. Dit syn talte sandt. Tai Lung er brudt ud af fængslet. Han er på vej. Det er dårligt nyt. Hvis du da ikke tror på, at dragekrigeren kan stoppe ham? Den panda, mester. Den panda er ikke dragekrigeren. Han skulle slet ikke have været her. Det var en tilfældighed. Der findes ikke tilfældigheder. Det ved jeg godt. Det har du sagt før. To gange. Ja, og det var heller ikke en tilfældighed. Tre gange. Kære gamle ven. Pandaen vil aldrig fuldbyrde sin skæbne, eller du din, før du giver slip på illusionen om kontrol. Illusionen? Ja. Se dette træ, Shifu. Jeg kan ikke få det til at blomstre, når det passer mig. Og heller ikke få det til at bære frugt, før tiden er moden. Men der er ting, vi kan kontrollere. Jeg kan kontrollere, hvornår frugten skal falde. Og jeg kan kontrollere... Ja! Hvor stenen skal sås. Hej! Det er ikke en illusion, mester. Ah, ja. Men uanset hvad du gør, vil den sten spire og blive til et ferskentræ. Du ønsker dig måske et æble eller en appelsin, men du vil få en fersken. Men en fersken kan ikke besejre Tai Lung. Måske kan den, hvis du er villig til at lede den, til at nære den. Til at tro på den. Men hvordan? Hvordan? Jeg har brug for din hjælp, mester. Nej. Du har blot brug for at tro. Lov mig det, Shifu. Lov mig, Shifu, at du vil tro. Jeg vil prøve. Godt. Min tid er kommet. Du må fortsætte din rejse uden mig. Hvad er det, du mente? Mester, du må ikke forlade mig. Du er nødt til at tro. Mester!